står jeg med Max, og han står der nede i vandet. Og Bettina står der med, jeg vil ikke sige en riffel, men med en luftbøsse. Og det er jo en af hans issues, Max. Det er jo, at han har fået en dårlig skabi her. Ja. At han har fået en dårlig oplevelse med den her riffel, som der har været. Det skulle næsten lige meget, man bare gik med en trap hen. Det gør man så ikke mere. Nu går vi med den her... hvad hedder det? Det er jo heller ikke en riffel, det er bare en... En luftbøsse. En luftbøsse hedder det sgu. Og I kan se, at han er jo egentlig ligeglad med den. Så længe Bettina går med den. Fordi, I kan prøve at se her, hvis vi skifter, så skal jeg prøve at vise jer noget. Han er ligeglad med det, og så skal jeg fortælle jer, hvad forskellen er. Så nu skifter vi. Bettina får kameraet, og jeg tager... Du skal holde længere op, så ja. Det ikke vælter. Ja. Og jeg tager den her. Altså riflen, ikke? Ikke, at vi gør det til et nummer. Vi siger ikke noget med det. Han er ikke opdaget det endnu, kan man sige. Men jeg står bare med den. Hej, stop, dreng. Ja, det er godt. Hvad så der, dreng? Ja, sådan. Kan jeg se, han er faktisk slet ikke så bange for den mere, som han var på et tidspunkt. Men jeg har også fået lidt et forhold til ham. Men Bettina har fået et, der er meget stærkere, end jeg er. Altså, end jeg har. Så det betyder... Jeg knækker den lige her. Det betyder alt andet lige, at det er, at når man har det gode forhold, så siger jeg, nå okay, men så er det ikke så slemt. Men hun går jo heller ikke og skyder med den. Det er jo ikke det, hun gør. Nu går jeg herop, kan man sige. Han, ja, du kan godt se, at han kommer hen til Bettina, fordi, at, fordi det er dem, der har lavet rigtig meget sammen. Ikke? Og jeg går med riften her nu. Og så kan jeg se, så skifter vi. Så tager jeg kameraet. Og Bettina får riflen. Det var godt. Og så går vi bare. Så er det hende, der styrer. Hun går fremad. Ja. Kom så, Max. Ja, nu gik han lige den forkerte vej. Jeg skal lige have med her. Ja. Max, kom. Kom her, Oskar. Ja, du skal den anden vej. Kom. Det er nok nemmere at slippe koren. Ja, det er det nok. Men han kan ikke komme op den vej. Nej. Kommer han den her vej? Nu går han så godt. Så slipper vi bare snoren i stedet for. Hvis du går op på ingen, sådan der. Hvis du bare går op på ingen, ja. Så er det nemmere. Der har han gået op, ikke? Sådan der. Skal jeg se. Det, der er vigtigt og væsentligt, det er jo, at Bettina stadig har den der riffel der, og han egentlig bare siger, jamen, det er der ikke noget anderledes i, end det, der plejer at være. Og det er jo et eller andet, han siger, hey, det er hyggeligt, det her, ikke? Det gider vi godt. Vi er ude at søge, vi er ude og finde, ikke? Og Bettina går bare her med den her, kan man sige. Ikke? Det, man så kan gøre, det er, at imens han gør det der, så gør man det, at der, så lader vi lige riflen, det gør jeg for Bettina. Hvis hun holder den her, smider snoren. Sådan der. Sådan. Det, vi gør nu, det er, at hvis I ser, så går jeg bare ved siden af Bettina. Og han er i fuld sving med at lave det, han laver. Og så har jeg bare riften her ved siden af mig. Sådan, den går bare her. Så tager jeg så skyder op i luften lige om lidt. Men jeg gør det, mens han gør det der. Og vi gør ingenting ud af det, Bettina og jeg. Altså, vi kan ikke engang høre det skud. I kan høre, hvor lavt det er. Nu prøver jeg at skyde den, sådan så den er så tæt på mikrofonen som muligt. Og prøv at kigge på hans reaktion, hvad der sker, hvis I fanger ham. Og du må ikke stå stille med kameraet, vi går bare videre. Ja, ja. Sådan der. Gå bare videre, der var ingenting. Han kommer lige op med hovedet. Han skal ikke apportere. Han skal have ingenting andet end det, han lavede der. Kunne I se det? Det er simpelthen første skridt til at få ham til at være med på jagten. Jeg lader igen. Gå bare ved siden af Bettina. Det her, det handler om, at hun skal gøre det til ingenting. Det handler om, at stemningen skal være fuld. Stændig den samme, som den plejer at være, uanset hvad. Hvordan der? Hvordan der? Ja, ikke så meget, det er bare afsted. Og vi siger ingenting. Altså Anne, hun siger, åh, det var dygtigt, ligesom hvis han henter en apport, ikke? Så der er ikke mere det. To skud. Det er rigeligt. Nu har vi trænet ham i 10-12 dage omkring det her. Og der røg lige et par skud på den her.
Og det er sådan, man går frem. Ja, det er godt, dreng. Det er sådan, man går frem. Og vi har langsomt travlt her, ikke? Jeg kan godt lige sige. Vi bytter lige, så jeg får kameraet. Ja. Får den der. Og så skal jeg bare lige her. Vi har langsomt travlt, ikke? Som i rigtig langsomt travlt. Fordi han har jo ikke reageret på det, kan I se dernede. Jeg ved ikke, så skal jeg lige være. Jeg kan sige, der er ikke noget. Hvad så, dreng? Det er fint. Der, han søger stadigvæk over alt det her hygge, ikke? Tilbage og går på vej hjem igen. Bettina har trænet rigtig meget her med dummy og alle mulige andre ting. Du bare kommer med, skal han? Ja. Med dummy og alt det her. Og nu er det jo så vigtigt, at hun bare går med riften i. Jeg knækker den lige en gang for hende her. 2 sekunder, hvis du holder fast. Ja. Sådan der. Så hun bare går med den. Sådan der og bare er. Og I kan se, der løb han så bare forbi. Det kunne I ikke se, men det kan I se nu. Ja, så løber han bare forbi. Kom, dreng. Så det hele, det handler om, prøv at høre her. At når vi kommer ind i en lorte, som man var med det her, så handler det om at lave det om til, at det er ingenting. Vi gør det simpelthen til ingenting, det her. Vi gør det ikke engang til noget. Altså, han skal ikke hente dummy eller noget som helst, når vi laver de her første skud. Og bare det, han har halen op over ryggen og hygger. Det kan jeg jo se her, det kan I ikke. Der, halen op over, ikke? Det bliver virkelig hygge. Ja, du er godt, dreng. Har du fundet en huskat? Og så kan man... Kom, dreng. Så kan man sige, det der er det vigtigste her, det er less is more. Det vil sige, 2 skud. Ikke mere, hvad? Ikke noget med, når vi skal lige se, hvor meget han kan tåle. Nej. Lad nu være. Det handler om, sådan der, dreng, at det stadigvæk bare er, undskyld mit franske, fuck hyggeligt. Andet skal det ikke være. Det her handler ikke om jagt. Det her, det handler om, at vi skal træne op til, hvad så skal, at vi skal optræde, at vi kan komme på jagt igen, ikke? Det er jo det, det handler om. Så må vi vente, og det er derfor, vi træner og træner. Vi har masser af gode dage nu jo. Så hvad finder han? Hvad finder du, skat? Er der mus? Er der mus? Er der det her mus? Kæft, han kører på, mand. Sådan der, det er godt, dreng. Sådan, er der mus? Er der mus? Har du godt? Har du godt, skat? Sådan. Det er altså ikke mus, han skal rapportere på. Det er altså vildt. For senere og alle mulige andre ting. Nå. Men det var bare lige for at give fra Bettina og jeg sådan en, hvordan kan man gøre det her? Ja. Altså, hvordan kan man køre det her på? Du skal lige stå der, så der er solen. Ja, der, sådan. Det er rigtigt. Og så vender vi, jeg skal bare lige om. Ja, det gør vi. Sådan, det er faktisk bedre. Jeg skal slet ikke se noget. Så vi er godt på vej. Vi er overhovedet ikke i mål. Altså, som i slet ikke. Men vi er godt på vej. Og alene det, at han kan gå med den her rævel ved siden af os, og ja, vi kan skyde. Ja, han ikke siger, nu går jeg bare tilbage igen. Jeg vil ikke med ned i skoven. Og... Jeg skyder 2 skud med luftbøsse. Ja. Og den her luftbøsten har også, den har faktisk lyddæmper på. Ja. Og I kunne høre, det er ikke så højt, men det er der jo. Det er ligesom om, det er ikke engang skuddet. Det er ligesom om, det er bare stemningen, at vi har den her riffel, og nu skal vi yes. et eller andet. Det er nemlig stemningen, det handler ja. Om. Og så tit så kommer vi til at gøre det, at vi siger, at den skal også, og så skal hunden gøre sådan, og skal gøre sådan, og skal gøre sådan. Og det, der er det vigtige, det er jagten. Ja, det er sgu jagten. Mm. Men riflen, den er sådan set ligeglad og er et stykke værktøj. Men hunden er bare et levende væsen. Den er ikke ligeglad. Men det er også et stykke værktøj. Et stykke værktøj skal fungere fuldstændig ligesom riflen. Men vi skal jo lige have den med på den fede bane. Ja. Og det er jo så det, vi er i gang med at være så dreng. Ja. Ja. Så læreren her er altså... Lad os nu få det gode selskab sammen. Hunden og dig. Hunden og jeg. Hunden og Bettina. Altså, så det virkelig giver noget... Du ved, at man har det godt sammen. Fordi har man det... Altså sådan rigtig godt, hvor det kører, og så vil jeg faktisk gerne med, og vi ikke stresser det frem. Og så læses mor, ikke? Altså husk det, vi går langsomt frem. Vi har langsomt travlt, ikke? Han står der og laver sådan noget pladerballet med ham, og så kan man sige, og så han står og kigger sådan. Ja, det kan jeg lige vente om. Ja, hun laver sådan noget pladerballet fint, så kan man sige, det er jo ikke en skid med jagt at gøre. Nej, men det er heller ikke det, vi gør nu. Vi laver ikke jagt. Vi laver bonding, og bondingen, den skal han så ligesom være på plads,
inden at det er, at vi overhovedet kan få den der jagt. Ikke? Jagten gerne jo godt. Det er jo ikke, fordi vi skal lære ham at gå på jagt. Altså, han kan godt, han kan alle det, han skal med tricksene. Han skal bare lige have det der med, at vi skal være sikre på, at han kommer ind på indkældet, kommer ind og bliver der, efter han er afleveret, ikke? Også. Så, men det var det. Vi vil lege lidt videre hernede på engen. Og så går en tur hjemme af. Men det var bare lige for at vise jer, hvor vi er kommet hen med Max, ikke? Jo, vi ses.